alle sammen, og velkommen til 2650 Teaterrøddernes fredagslog. I dag der skal vi høre om, hvordan man lærer at huske sit manuskript, eller rettere, hvordan man lærer at huske sine replikker. I 2650 Teaterrødderne der har vi indtil nu kun lavet det, jeg vil definere som almindelige teaterstykker, som f.eks. Køn Familie. Og med almindelige, der mener jeg ligesom, at vi har haft et manuskript, hvor der har ligesom været noget, vi skulle gå efter. Vi har også lavet noget improvisation på et tidspunkt, men vi har primært, vil jeg sige, hvad jeg har været med til haft, hvor man har fulgt et manuskript. Med en historie. Altså, der var ligesom en historie i det, ikke? Og nu er vi gået i gang med at lave det, der hedder en sketch, eller faktisk et stykke med flere små historier i. Og det er de to ting, hvor jeg synes, der er forskel på, hvordan det kan være rigtig god, hvordan man kan øve sig og blive god til det, afhængig af, om det er et almindeligt stykke, eller om det er et sketch. Så jeg synes, vi skal starte med at kigge, hvordan man bliver god, når det er et almindeligt stykke. Hvis det er et almindeligt stykke, så kan jeg anbefale, det vil jeg altid anbefale, at man læser stykket igennem. Men noget, der kan være rigtig godt, det er, at I alle sammen sidder samlet, og så læser jeg simpelthen hele stykket op, imens det bliver optaget, hvor I selvfølgelig har manuskriptet foran jer. Og så deler jeg det ud, og så frasorterer man via et program på computer, eller ved sin telefon, hvordan man nu vil gøre det, hvad man føler sig bedst med. Så frasorterer man alle andres replikker, og kun lader ens egen ligge, så man hører sig selv hele tiden. Eller også, så gør man det, at man udelukkende frasorterer de andre, sådan så at man frasorterer sig selv, sådan var det, så man kun har de andre, så der sådan ligesom bliver pause, når du skal snakke. For mig fungerede den sidste løsning her bedst med, at jeg frasorterer mig selv, for så tænker man mere over, hvad er det, jeg bliver spurgt om, hvad er det, jeg skal svare på, hvad er det, personen før mig siger, og hvis jeg siger et eller andet, giver det så mening i forhold til, hvad personen efter mig siger. Det var en måde, der fungerede rigtig godt for mig i forhold til refleksion. Og en generel ting, og det siger jeg også senere, når replikken eller sang, eller hvad det nu end er, kommer op i dit hoved, som er en del af stykket, som er noget, du skal sige, og du så måske er sammen med andre, jamen det er også okay, men så gennemtænk lige replikken ind i hovedet. Kan du huske, hvad der kommer før? Kan du huske, hvad der kommer efter? For guds skyld, skub det ikke ud af hovedet. Det er din underbevidsthed her, der rent faktisk hjælper dig med at fortælle, at hey, der er det her liggende, skal det bruges? Nu har du øvet det så længe, nu er det her. Hvis I skal øve en sang eller noget, eller flere, så kan jeg anbefale, at man tager det i ørerne, ligesom du vil gøre, hvis det havde været almindelig musik, for guds skyld. Og hvis det er et sketch, som så er det der med flere historier i en, så kan jeg 100% anbefale, at du til start med læser hele manus igennem. Måske læs det igennem et par gange. Det kommer an på, hvad der passer dig bedst. Så finder du den sketch, hvor du selvfølgelig selv er med, som du føler, at det her, det er den fedeste sketch, der er. Og det kan der være flere grunde til. Grunden er lige meget. Hovedsagen er, at du starter et sted, og det behøver ikke nødvendigvis at være fra starten. Det skal være der, hvor du føler det fedest. For vi skal have en succesoplevelse med os. Det er rigtig vigtigt. Når du så har læst igennem, har fundet sketchen, så fokuserer du udelukkende på den, altså sketchen, historien, en af historierne i en kæmpe historie, ikke? Så fokuserer du på det her lille stykke her, og det gør du ved at du læser det højt, du læser det hele højt, simpelthen det hele højt, og når du har gjort det sådan 5-6 gange, så føler jeg jo afhængig af, hvor lang scenen er, eller den her sketch, hvad du nu vil kalde det, ikke? Lad os kalde det scenen, så kan det være, at det giver bedre mening. Scenen i sketchen, det gør vi. Men du læser det højt 4-5 gange, og så bagefter, så holder du simpelthen på papiret for dine egne replikker, så du læser kun det, der kommer før din replik. Og så svarer du, så prøver du simpelthen at svare uden at kigge. Og i starten er det selvfølgelig super svært, men du bliver bedre og bedre. Når du så begynder du har læst et godt stykke tid nu, og I øver over til teater,
så prøver du lige uden manuskript. Og når du så begynder at kunne den yndlingssketch, eller den yndlingsscene, så finder du en ny scene at øve, og sådan bliver du ved. Og igen, hvis det dukker op i dit hoved på uanmeldte dårlige tidspunkter, lad dem lige blive. Helt klart, lad dem blive. Og ellers så kan jeg kun anbefale, at du tror rigtig meget på dig selv, fordi det er rigtig, rigtig vigtigt. Tro på sig selv, og så øv dig. Og husk på, at jo sjovere det er, jo mere indflydelse du har, jo nemmere bliver det at huske, og jo sjovere er det faktisk også at øve sig på det. Men jeg håber, I kan bruge det til noget derude. Og om ikke andet, så er 56 Teaterrøddernes fredagslog. Vi er tilbage igen om 2 uger. Ha' det godt. Hej hej.